er kun 23... Når 1. december er overstået. Okay, 24 dage til, at det er juleaften. Og, men det er også en speciel dag, fordi at videokalenderen er officielt startet i dag. Så, og hvad er ikke en bedre måde at starte det på, end at fejre, at vi nu kan høre julesangen. Yay! Jeg har lavet det til en lille leg, som gælder på, hvad snakker jeg om? Som går ud på, at at I skal gætte nogle sange, titlen og hvem der har sunget den. Okay? Dem skal I skrive som en kommentar under videoen. Og hvis man svarer rigtigt, som den første svarer rigtigt på alle, får en præmie. Bum bum bum. Som I kan se her. Baby, coming down the chimney tonight. Jeg synes, jeg har stik sne, fordi jeg Dance underneath the Christmas tree. I don't need to end my stocking. Håber I nød videoen, og glædelig 1. december. Søde piger.